Hej, mit navn er Kasper, og jeg vil gerne invitere dig med på en vinrejse. Hvis du interesserer dig for vin, eller eventuelt har smagt ungarsk vin før og synes det var rigtig godt, så vil jeg gerne invitere dig med på den ungarske vinrejse. Udover at være indehaver af wine.dk, som importerer ungarsk vin af høj kvalitet, så bor jeg også selv personligt i Budapest her i Ungarn, som betyder, at jeg hver eneste uge, om det er nede på den lokale vinbar, ude hos vinproducenten, eller til en af de talrige vinfestivaler og arrangementer, der eksisterer i Ungarn, får mulighed for at smage de nyeste og mest spændende ungarske vine. Og det er den rejse, jeg gerne vil have dig med på. Ved at tilmelde dig det her månedsabonnement på vin, vil du i starten af hver måned få tilsendt en kasse med ungarsk vin, udvalgt af mig. I kassen vil du ud over vinene få tilsendt faktuelle faktaark om de vin, jeg har tilsendt, samt få eksklusive medlemstilbud. Vinabonnementet er der ingen binding på, så tilmeld dig i dag og tag med på den ungarske vinrejse. God tur!